Herre elever, i den her video skal jeg vise, hvordan man laver et træ i programmet Blender. Vi starter med at lave en stamme og nogle grene, som vi kan se her. Så kommer der senere hen bark og blade og kviste. Når man åbner programmet Blender, så har vi den her firkant. Og det er faktisk den her firkant, vi, vi bygger træet ud af. Hvis du tager din mus og trykker på den midterste rulleknap, så kan du se, at når du flytter musen til siden eller den anden side, så kan du se, at nu kan du dreje rundt om firkanten og se firkanten fra alle vinkler. Godt. Lad os komme i gang med at bygge træet. Heroppe i venstre hjørne starter vi med, at vi skal over i noget, der hedder Edit Mode. Så hvis du trykker på den og vælger Edit Mode. Se, vi skal have fat i den øverste flade af firkanten, så vi kan trække den ud. Og derfor skal vi trykke på denne knap. Så skal du klikke på den øverste flade, og derefter skal du på tastaturet klikke på bogstavet E. Se, nu kommer der en blå streg. Det betyder, at du med musen kan trække fladen opad. Sådan her. Så skal du trykke på den venstre musetast, når du har trukket fladen lidt opad. Se, nu er det jo ikke et lygtepæl, vi skal lave, men et træ, som har en skæv og knudret form. Derfor skal vi arbejde med fladen. De her værktøjer over siden, der kan vi tage drejeværktøjet og dreje fladen lidt og flytte værktøjet og flytte fladen en lille smule og skaleringsværktøjet, så vi kan lave fladen en lille smule mindre. Nu gentager du processen en gang til, trykker på knappen E og trækker fladen længere ud, og så tager du skaleringsværktøjet og laver den en lille smule mindre. Tag drejeværktøjet og giver det en twist gerne i en anden retning, og så tager du pileværktøjet og trækker den til den ene side Husk at bruge midtermusen, så du kan se træet fra forskellige vinkler. Så fortsætter du bare samme procedure. Tryk på tastaturet E, træk ud, brug skaleringsværktøjet, brug pileværktøjet og brug drejeværktøjet. Husk at se på træet fra forskellige vinkler, så det får en dejlig, dynamisk og levende form. Og så bliver du ved mange gange, indtil du har et højt og tyndt træ, som slutter med en spids. Så har du stammen på hele træet. Nu har vi lavet stammen på træet, og nu er det tid til at lave grenene. Jeg vil gerne lige vise det her værktøj. Det er meget effektivt at bruge, fordi når du bruger det her værktøj, så kan du både rotere og skalere og flytte i ét værktøj. Nu vælger du et punkt på det træ, hvor du synes, der skal komme en gren ud, og så gør du ligesom før, trykker på knappen E, trækker ud og former. Ligesom når du laver stammen, så former du. Grenene en ad gangen på samme metode. Tænk på, at grenene skal komme ud sådan en jævn fordelt over træet, så alle grenene ikke vender i den samme retning, men kommer i forskellige retninger. Så bliver træet mere realistisk. Sådan, nu synes jeg, jeg har grene nok på træet, så er det tid til at lave rødder. Så skal vi ned i bunden, men hernede har vi den firkant, vi startede med, og den vil jeg gerne dele over i to. Og til for at gøre det, så skal vi bruge det her værktøj, som hedder Loop Cut. Trykker på Loop Cut, og så holder vi musen hernede, så kan I se, at der kommer en, en gul firkant. Og så trykker vi en gang. Så går vi tilbage, vælger flytteværktøj, og heroppe og trykker på Face Select-knappen. Og så er vi klar til at trække ud i rødderne. Så trækker du rødderne ud på samme måde, som du lavede grene og stamme. For nemheds skyld nøjes vi med at lave fire rødder. En på hver side. Sådan. Godt. Næste skridt er, at vi gerne vil have træet har nogle mere runde former, end de her meget kantede former, det har nu. Først går man tilbage og vælger Object Mode heroppe i toppen. Og så har vi to trin for at få det til at blive rundt og glat. Første skridt er, at vi skal tilføje noget, der hedder en modifier. Så trykker vi på den her svenske og trykker på Add Modifier, og så vælger den, der hedder Subdivision Surface. Nu kan vi se, at træet er ikke helt så firkantet mere, men det er stadigvæk lidt kantet. Så næste skridt, skridt nummer to, det er at gå herop og vælge Objekt, og herned den knap, der hedder Shade Smooth. Og vi kan se nu, at træet er blevet helt glat og rundt, som vi gerne vil have det. Men så vil jeg også sige, at selvom, selvom træet er blevet rundt og glat, så kan man stadigvæk godt lave ændringer. Hvis man gerne vil have flere grene eller rette nogle små ting, så kan man altid gå tilbage til Edit Mode og se, så kommer de her, de her firkanter frem, og så kan man gå ind og rette, hvis der er noget, man gerne vil ændre på. For eksempel vil jeg gerne have lidt, lidt overgang til den her gren. Så laver jeg lige en loop cut og flytter den en lille smule. Godt, nu har vi vores træ. Det var alt for første del. Næste video, der skal vi lære, hvordan man laver bark og kviste og blade på træet. Tak for denne gang.